Jeg synes altid, at jeg sidder her foran mine dejlige billeder, når jeg snakker med kameraet. Jeg kigger meget op skærmen i dag, kan jeg mærke. Men jeg er lige kommet hjem. Jeg har været på uni. Men før det, der var jeg faktisk til et rigtig interessant møde. Jeg var inde ved noget, der hedder Business Aalborg her i Aalborg. Som har en time, halvandens gratis vejledning til unge eller mennesker i Aalborg, der gerne vil være iværksættere. Jeg har jo længe overvejet at starte mit eget firma, og det går jeg faktisk stadigvæk med en lille drøm om. Og det skal være et videoproduktionsfirma, hvor jeg laver små videoer for folk. Så det var jeg til møde om. Det var faktisk rigtig gavnligt for mig, fordi han spurgte mig om nogle ting, jeg egentlig ikke rigtig sådan havde tænkt over før. Og som egentlig er rigtig vigtige og relevante, når man skal starte sin egen virksomhed. Men der er rigtig meget arbejde i det. Så det handler om jeg egentlig tør. Og tør jeg det? Jeg ved det ikke. Jeg ligner godt nok noget der løgn. Jeg skal til en awardfest i dag, der hedder Riberprisen. Vi lavede jo sådan en kortfilm med min gruppe her før jul. Og så holder de sådan en fest, hvor man kan vinde sådan man kan blive nomineret og vinde nogle priser og sådan noget. Jeg ved vitterlig intet om det. Jeg kommer bare. Mine studiegrupper her kommer lige om lidt. Så skal vi ind på studenterhuset inde i Aalborg, hvor arrangementet det bliver holdt. Ellers så er det her outfit, vi kører. Jeg duer ikke til det her kjoleværk her. Vi skulle også ud i det her, venner. Jeg skal gøre mig klar nu, venner, fordi klokken er lidt over 4, og min studiegruppe kommer klokken 4:30. Så jeg vil gerne lige nå at være sådan lidt færdig, inden de kommer. Nu er vi faktisk Riberprisen. Ja, det blev så ikke lige højhælde sko alligevel. Det blev mine sneaks. Jeg har aldrig været på studenterhuset før, selvom jeg faktisk bor født og opvokset i Aalborg. Vi ved ikke, om vi er nomineret eller om vi vinder. Men Ellen, hun siger talen, hvis vi vinder. Nej. Hey venner, jeg sidder her med bandage om begge mine hænder, fordi jeg har stadigvæk seneskede hindebetændelse. Jeg er sgu ikke så glad i dag, venner. Jeg har lige været ved lægen, fordi at jeg den seneste tid har gået og døjet rigtig meget med mine hænder og mine arme. Jeg har fået det, der hedder seneskede hindebetændelse. Og det får man blandt andet af, hvis man sidder i en dårlig ergonomisk stilling, eller hvis du har brugt dine arme og hænder alt for meget. Så jeg har simpelthen fået en overbelastning i mine hænder. Åh, det er så træls, seriøst. Jeg kan ikke lave en skid. Jeg sidder faktisk lige nu og kigger rigtig meget på mit hår. Og det er der en særlig grund til. Jeg skulle simpelthen give mig selv en gave, fordi jeg har arbejdet så hårdt og været stresset her det seneste halve år. Eller i hvert fald de sidste mange måneder, og hvilket også resulteret i, at jeg har fået overbelastning i mine hænder. Den gave, jeg har tænkt at give til mig selv, det er, at jeg skal have farvet hår. Det er 3 år siden, jeg har haft hårfarve i mit hår. Og dengang før det, der farvede jeg det så tit. Jeg har jo haft helt sort hår. Så er det mørkebrunt. Jeg har også haft sådan lidt rødt. Så har jeg haft lyse striber i. Så fik jeg endnu flere lyse striber i. Og så har jeg fået farvet sort hår igen. Så har jeg ikke rørt det siden. Fordi jeg tænkte, nu skal mit hår bare have ro. Og det har det fået, men nu skal der kraftedername ske noget. Og folk de siger altid, ej du har en pæn hårfarve og sådan noget. Ja ja, men altså når du har gloet på den i 3 år, så er den altså ikke så pæn mere. Problemet er, jeg ved ikke hvad farve jeg skal farve det nu. Fuck, jeg er også bare nervøs, kan jeg mærke. Ah! Mit nye hår, det kommer her. Så jeg får det farvet, venner. Jeg synes ikke, man kan fornemme det så godt her, hvordan det ser ud. Jeg kan lige prøve at dreje, så kan I prøve at se, om vi kan fornemme det. Og så er det selvfølgelig også nogle klitter, det kan man faktisk også godt se. Jeg synes faktisk, at jeg er blevet meget af den her gang, men det trængte virkelig også. Jeg elsker den her. Jeg føler ikke lige nu, at man kan se, at der er den store forskel. Jeg tror lige, jeg sætter nogle billeder ind lige her, af hvordan det så ud før. Så, og jeg er mega glad. Jeg skal til fest i aften på uni. Jeg skal over til nogle drenge fra uni, og så skal vi spise pizza, og så skal vi til fest. Det dufter så godt. Når man lige har været ved frisøren. Jeg har slet ikke lyst til at vaske det. Godmorgen derude. Det er blevet den dag på året,
hvor solen skinner, og alle er glade, fuglene synger. Jeg har fødselsdag. Jeg sover hjemme med min mor, og nu skal vi ned og hygge med noget morgenmad. Skal du have en sex? Nej, så kan vi jo ikke hjemme på båndet. Åh nej, jeg er blevet sådan en. Jeg er virkelig blevet gammel. Nu siger den! Ej, tak mor! Min yndlingsparfume, PT. PT. Tak, Sils! Klokken er 3 nu, og jeg har lige været på studiet. Og vi har været til vejledningsmøde i dag, som gik rigtig godt. Og vi skal aflevere vores projekt her på onsdag, så det er rimelig vigtigt, at det vejledningsmøde, det gik godt. Min familie, hun, de kommer i aften og skal fejre mig, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Nu fylder jeg 24 i dag, men jeg føler mig bare ikke som en på 24. Tiden går så stærkt, altså. Jeg kan slet ikke følge med. Men så kom jeg sådan til at tænke på, okay, jeg føler mig ikke som en på 24. Det er det, jeg tænker. Men hvem bestemmer, hvordan en 24-årig skal være? Hvem har sagt, at sådan her er du, når du er 24 år? Fordi er der overhovedet nogen, der har sagt det? Altså, jeg ved godt, der hører nogle voksne opgaver med, når man bliver ældre og ældre. Men helt ærligt, hvem siger, at man skal være på en bestemt måde, når man er 24? Man kan jo ikke lade være med i den her tid sådan at sammenligne sig lidt med andre på min alder. Når jeg kigger på mange af mine veninder, de har jo kærester. De har lejligheder, de bor sammen med deres kærester. Og nogle af dem er ved at kigge på hus, og nogle af dem snakker om børn. Så sidder jeg og tænker, okay, der er jeg jo slet ikke endnu. Så på den måde føler jeg mig ikke som en 24-årig. Men hvem siger, at man skal gøre sådan nogle ting, når man er 24 år? Det hele handler vel bare om at forme sit liv på den måde, man synes, der er bedst. Og så skal alt det der sgu nok komme. Jeg føler mig som en på 24 år, fordi jeg har også levet 24 år, ligesom alle andre, der er 24 år gamle. Men jeg gør det bare på min egen måde, og ja, alt er jo bare et tal. Jeg er lige vågnet. Jeg faldt sgu af, at jeg lige så på sofaen. Det er fandme hårdt at blive 24. Det er hårdt på krop og sjæl. Men nu klokken er over 6, og jeg skal til boligforeningsmøde her klokken 6:30. Og det er et meget vigtigt møde, fordi jeg som sagt har fordelt et forslag. Og jeg skal holde en lille tale, når forslaget bliver læst op. Så skal den, der har stillet forslaget, lige komme med et par ord, det har jeg tænkt mig at gøre. For ligesom at begrunde, hvorfor jeg synes, I skal stemme for det her forslag. Jeg er meget spændt på udfaldet af det her, men jeg har forberedt mig lidt på tab. Jeg ved godt, man ikke skal have den holdning, men det gør jeg. Lad mig sige det sådan, her i den her boligforening, som gerne vil have, at det skal være, som det plejer at være. Så de stemmer helt sikkert nej. Humøret høj, kan jeg mærke. Jeg vandt fucking den afstemning. Det var så vildt. Faktisk nogle af dem, jeg havde regnet med, sagde nej, de stemte yes, og jeg var mega glad. Nu kommer min familie. Birthday girl! Who are you wearing? What are you wearing? Skal jeg så svare, hvad jeg har på? Ja. Jeg har en kjole på. Jeg ved faktisk ikke, hvad mærke det er. Jeg fandt den bare. Så har jeg et par sko på fra Havana Shoes i Aalborg. De findes nok også andre steder. Og så har jeg makeup på fra mærket Amanda. Den er ikke kommet på markedet nu, nej. Så nej. Så. Ja. Så ja. Er det skal jeg slukke?